Du spørger mig om håbet, hvad er det? En længsel, en stemning, en storm. En lysstribe ud over havet. En skygge, der syger sin form. Men bedst som du tænker, der ingenting er, så findes det håbet, så findes det der. Det sættes på aldre i kirker og står med sin sitrende glød på bordet her, hvor vi samles og deler det daglige brød. Og bedst som du tænker, der ingenting er, så lyser det håbet, så lyser det.